Hvad så, folkens? Jeg er Cooper Rather. Og jeg er hans medvært, Cammy. Hans lille søster med den større fanbase. Nogle gange er hun tavlig. Men altså, velkommen til Hvad vil du helst livestream, hvor vi bruger alle i 100.000 hellerhoveder til at løse problemer i fællesskab. Hvad det er? Jo, altså, Cooper. Det er nye solbriller. Jeg spurgte ikke. Slet ikke, faktisk. Hvor jeg har dem fra? Jo, de er fra den tredje største forhandler i byen. Tak, Gary's Optik. Serbla Espanol. Jeg elsker hende. Men hold op med at sende en gratis ting for det gengæld at blive nævnt i programmet. Det er ikke det, vi er her for. Han har også sendt dig et par. Gary's Optik hedder det. Selvom ejeren, han hedder Roy. Gary's Optik. Skal jeg komme tilbage senere? Nej, undskyld, makker. Lad os gå videre til dagens store emne. I kender godt Fred. Selvfølgelig kender de mig, Coop. Jeg har været med i Sanders. Alle følger også spørger, hvem er Fred? Jeg har endda taget min smarteste t-shirt på for jeres skyld i dag. Fred er vores nabo og min bedste ven. Og han har brug for vores hjælp. Fortæl Fred. Mine forældre vil have, at jeg skal barbere mit hoved og få en ordentlig skolefrisyr. Men jeg vil ikke, fordi han er bange for, at hans ører måske vil komme til at stikke ud som to enorme parabolantenner. Ej, undskyld mig. Cammy, du gør ham flov. Det er hans æggeformede hoved, han er bekymret for. Det er super fedt, vi bliver ved med at køre i det her. Vi editerer det ud. Vi livestreamer! Ja, ja. Men Freds forældre siger, at hvis han klipper sit hår, så vil de give ham en ny drone. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hår, drone, drone, hår. Jeg vil blive vanvittig! Det er et svært valg. Men det var derfor, vi startede den her kanal. Hellerhoveder, nu er det tid til, at I skal hjælpe Fred med at tage en beslutning. Hvad vil du helst? Have en ny drone eller de gamle hår? Det ser ud som om, at dronen har taget føring med 71%. Jeg er klar! Godt. Vi har sat min lillebror Ollie på opgaven. Han er låst inde på badeværelset med en hårklipper. Vil han vælge hår eller drone? Ollie! Klipperen er færdig! Men skidt med det! Jeg får en krone! Er den af pap eller guld? Ollie, det var for en drone. En drone? Du kommer til at hente pizza. Det ser ud, som om det har vendt afstemningen. 91% siger, nu behold dit hår. Nu vil tale om hår. Hvad skal jeg gøre det her? Glem det. Jeg kan ikke bare sige til Jace Carpelli, jeg kan lide ham, vel? Det gjorde du vist lige. Hvad? Livestreamer I mig? I ved godt, jeg ikke vil have noget med jeres show at gøre. Endnu et klassisk øjeblik bragt til jer er... Gary's Optik! Det var sjovt. Hvis du vil have endnu mere sjov og ballade, skal du blive her på Disney Channel.